Hvor kan man få noget at drikke henne? I vandhænden. Kan man godt bare gå ud derovre? Ja. Super. Skal vi spille bold? Måske skal vi spille bold, Og selvom det er koldt. og selvom det er koldt. Måske skal vi stege Kyllingelov, stege kyllingelov, pillerejer, stege kyllingelov. Stege kyllingelov, stege kyllingelov. Pillerejer, stege kyllingelov. Salami, salami, pillerejer, stege kyllingelov. Tommelfingeren op! Tommelfingeren op! Albuerne tilbage! Albuerne tilbage! Ned i knæ! Ned i knæ! Tæerne mod hinanden! Tæerne mod hinanden! Numsen bagud! Numsen bagud! I'm singing in the rain. Just singing. Okay, syng med! What a glorious feeling I'm happy again. Og tempo! Tempo! Yes. Ja. Nej. Det var det. Så god en kniv. Jeg tænker på... Kan du knive? Lige meget. Der er tom der. Ja. Skal I bruge noget kniv, så siger jeg bare til. Er det fint, eller? Og så kaster vi den. Så vi gør os umage, det vi gør. Gør os umage, når vi prøver at lave mad til alle de andre. Gør os umage, når vi... Fodboldpigerne. Håndboldpigerne. Håndboldpigerne. Sæde 3. 4. Mange af håndboldpigerne. Ikke alle sammen. Dem hænger lidt. Okay.
tilbage nu. Jeg elsker kun. Du skal lidt længere ned for at kunne se Donna. Det har været super fedt. Ja. Ja, vi glæder os rigtig meget til at komme herop. Det tror jeg godt kan sige til alle sammen. Ja. Jeg har mødt rigtig mange nye ansigter, og det var rigtig fedt. Og vi har fået en rigtig sød basslærer. Det har jeg i hvert fald. Jeg har fået ham der er glad for at synge. Lars Bur, tror jeg han hedder. Det er rigtig godt, det her. Ja, glæder dig. Ja, kærlighed. Acer. Hvad med på, mand? Hvad skal vi sige? Det ved jeg ikke. Jeg har også fået en fin basslærer, ikke også? Det er også. Dårlig er nice. Det er nice. Jeg vil så meget til godt. Det var super. Slap nu af. Rigtig hyggeligt. Sig nu noget fra ham. Få nu fra, du er så lækker. Jeg blev rigtig drenge. Det vil ske.